nedlagt, og et flertal af elever med særlige behov skal nu indgå i normalundervisning på fuld tid. Det er konsekvensen af en ny lov om inklusion i den danske folkeskole, som blev vedtaget tilbage i april måned. Størstedelen af landets 98 kommuner har allerede lagt en plan for, hvordan eleverne inddrages bedst muligt, den såkaldte inklusionsstrategi. Men på trods af det føler lærerne sig langt fra rustet til at løse opgaven. Det skulle være så godt, men det går ret så skidt. 10.000 børn, der har særlige behov, som Frederik her, skal inden næste år være en del af en almindelig folkeskole. Men den første statusrapport, som er lavet på netop Frederiks skole, viser, at inklusion giver kæmpe problemer. Vi kan ikke bare sidde og kigge på, at der er nogle børn, der ikke får den undervisning, de har krav på. Vi kan se, at lærere og pædagoger har enormt store frustrationer, fordi de ikke har de redskaber, der skal til for at kunne inkludere nogle af de børn, der har særlige behov. Og så må man også bare sige, at der er også nogle steder, hvor det er gået for hurtigt, og hvor der er børn, der i dag er inkluderet i folkeskolen, som havde behov for et andet type tilbud. Og vi kan se, hvordan vores børn de ændrer sig. Vi kan se, hvordan vores børn får mere og mere mareridt. At inklusion er oprindeligt noget, der stammer fra en politisk erklæring. Det er faktisk en vision om at skabe adgang for alle børn til børnefællesskaber og læringsfællesskaber. Så med andre ord har vi snakket i meget lang tid om, hvorfor inklusion. Og det sted, vi er kommet til nu, er at snakke om, hvordan gør vi det så? Både som lærer og som forsker, mange børn, der har siddet yderst på bænken, og som med en systematisk og målrettet indsats ville kunne have fået et mere optimalt læringsforløb, end de nu har fået. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige. Han har sin faste plads, han har sine faste sidemarker, han har sit faste skema. Så har jeg startet den. Hvordan er det at have inklusionsbarn i en normal folkeskoleklasse? Det kræver, at man er opmærksom på andre måder, end man måske er til hverdag som lærer. Og især også opmærksom på de elever, som er omkring inklusionsbarnet. Ja. Forstyrrer det undervisningen for de andre elever? Både ja og nej. I nogle tilfælde, hvis man har en elev, der er udadreagerende, så er det klart, at reagerer eleverne på det, de andre elever. Men hvis de kender eleven rigtig godt og ved, at eleven plejer at reagere sådan, som det var tilfældet i min klasse, så tænker de ikke over det, så registrerer de det ikke, så ved de, om det er bare på grund af det og det, at eleven reagerer sådan. Og så fungerer undervisningen som regel fortsat, ikke? Jo. Hvad mener du om, at børn med udfordringer bliver inkluderet i de normale folkeskoler? Jeg tror, det kan være en god ting, og en rigtig god ting for alle de andre elever og lærere at være sammen med et barn, der har nogle udfordringer. Men det kræver også, at den lærer, der underviser, kender til at skulle hjælpe det her barn og hjælpe klassen bedst muligvis. Og det tror jeg er noget, der mangler, at vi som lærer har de redskaber, der skal til for ikke kun at inkludere inklusionsbarnet, men også kunne hjælpe resten af klassen med at rumme den elev, der har det sådan. Ja. Hvad kan man gøre for at børn med problemer, de så får de udfordringer, eller de får de hjælpemidler, de har brug for? Jeg tror først og fremmest, det er at ruste læreren, så læreren ved, hvad læreren skal gøre. Og dernæst ruste resten af klassen, fordi ved klassen, jamen, den her elev reagerer på den her måde. Hvad er det så, vi skal gøre? Vi skal måske ikke blive ved med at provokere. Vi skal måske ikke blive ved med at komme med kommentarer. Kan vi gøre noget andet? Så bevidsthed og åbenhed omkring, hey, den her elev har den her udfordring. Hvordan kan vi alle sammen hjælpe med, at eleven har en dejlig hverdag? Ja. Synes du, at de får det? Altså jeg ved ikke, om du har haft flere elever, eller kun den ene elev, men får de redskaber? I de 2 tilfælde, hvor jeg har haft elever, har først og fremmest familien været rigtig godt rustet og har
fået rigtig meget information om barnets udfordringer, og dernæst fået en rigtig god overlevering til skolen og til lærerne, og så har jeg så formidlet det til resten af klassen. Men det kræver en rigtig stor indsats fra alle sider, hvis det skal være en succesoplevelse både for inklusionsbarnet og resten af klassen. Ja,